Det giver lidt hår på brystet, altså det gør det. Det er ikke bare det, at man varetager sin uddannelse og arbejder på sin uddannelse i et andet land, men det er lige så meget alle omgivelserne omkring det, der er sindssygt givende. Jamen, jeg er i praktik hos en Odense-baseret virksomhed, som hedder eSoft, men er udstationeret til Barcelona. Jeg kan sige, at springet til et andet land var jeg jo ikke helt forberedt på, da jeg startede på grundforløbet for, ja, det er så snart 2 år siden, ikke? Så det vidste jeg ikke. Altså, jeg vidste ikke, at jeg ville til Barcelona. Det vidste jeg ikke før den dag, jeg fik præsenteret den her ansøgning. Så tænkte jeg bare, ja, det er sgu det, jeg skal. Her står vi foran Palo Alto, som er et lille kreativ oase her i Barcelona, som blandt andet har min praktikplads til huse. Når vi er sådan, vi har opdateret, Jeg synes ikke, du skal ændre det images, du går til. Nej, dem skal vi bare beholde, ikke? Ja. eSoft er en virksomhed, som i stor grad arbejder for de danske ejendomsmæglere. Vi har nogle copywriter, som skriver tekster til de her kære boliger, som ejendomsmæglerne sælger. Og så har vi så en grafisk afdeling her i Barcelona også, hvor sammen med nogle af de andre kreative afdelinger, hvor jeg arbejder. Jobbet som mediegrafiker er jo en kombination mellem at lave digitalt design, som kunne være websites og apps og alle mulige forskellige ting, til trykt, printet design. Jeg ved ikke, om det, hvor stor en forskel det vil gøre at tage til Barcelona sådan rent fagligt, men det gør noget på det personlige plan. At få nogle andre input, altså det rent kreative her. Altså Barcelona har måske en mere kreativ følelse i generelt, og det synes jeg, det inspirerer meget, og det er sgu noget af det vigtigste for, altså hvis man skal være kreativ på kommando, så er det virkelig vigtigt med noget inspiration en gang imellem, ikke? Jeg ser rigtig meget fodbold. Alt det, jeg kan komme til. Der er sgu en fed stemning i byen, når de spiller. Barcelona er meget, synes jeg, er meget varm på en eller anden måde, og meget sådan... Jeg kan godt lide, at der er sådan en åben mentalitet. Man bliver sådan stykket sammen på alle mulige sjove lederkanter, kontra i Danmark, hvor man kan bo 10 år i en lejlighed og ikke vide, hvem der bor ved siden af, ikke? Altså sådan, den åbenhed, der er her, den synes jeg, den er ret fed. Du får de her input fra andre kulturer og fra et andet miljø, end det du kender. Altså jeg tror, det ruster en til udfordringer, lidt flere udfordringer, end hvad man måske ville være rustet til. Andre typer udfordringer måske, i virkeligheden er det et rigtigt ord.